Hej, og velkommen til den første her intro, som I kommer til at se. Som I kan se her, mit lyd den er ikke blevet optaget. De første episoder, som vi faktisk har optaget. Men her kan I lige se det klip, der er ikke lige lyd på dem, fordi at, der blev ikke optaget lyd. Men som I kan se her, så har vi været nede fra, eller mig og Elias. Det er også et link til ham, der har været med. Vi har været ude at farme, som I kan se her, så er vi nede og farme noget gear og sådan noget. Nede der træsted. Og vi har fået bygget på et hus her. Hvor I ser her, så vi får i gang med, eller jeg er i gang med at bygge noget NPC noget til dem. Men vi har også fået noget gear. Jeg tror jeg har fået noget kaktus gear og sådan noget. Men når I kommer til at se det I kommer til at se, der har jeg fået mit ord gear og sådan noget. Men her ser I så mig der lige står og bygger et hus til nogle NPC'er. Hvad hedder det? Jo, mig og Elias, vi er her. Når jeg havde fået en bog her. Der er en bog, jeg fik en bog helt fra lige ved start, det var faktisk mega heldigt. Jeg fik sådan en bog, så jeg kunne skyde, den skader mega meget, den skader 22, når jeg engang næsten fået trækgear endnu. Den fik jeg. Og her kan I se mig lige stå på at komme ned til, eller Eli. Også Kalmitos, vi prøver at komme ned til sådan en boss-agtig. Vi faktisk hellere ned og have sådan nogle ting, man kunne få noget af, som vi så også fik. Vi fik en musket og trinkets og pet og sådan noget. Det ser jeg også, jeg har det pænt, når jeg ser episoden. Men her er vi i gang med at gå ned, fordi vi har fundet ud af, at hvis man nakker tre, så nakker man sådan en boss. Så kommer der en boss, og ham prøvede vi sådan en nak. Så kommer man så se, til at se her, hvordan det gik. Som I ser her, så kæmper vi mod ham, der ormedyvden. Den spawnede var. Men det gik ikke så godt. Men I kommer til at se episoden nu. Så håber jeg, at I vil kunne lide episoden. Så vi ses til episoden. Okay, og nu burde min mic virke, som jeg kan se her. Ja. Okay. Ja, som I godt ved, hvad der skete før. Du kan ikke skrive eller lave en voice over nu. Jamen, vi er ikke med optaget endnu. Tror jeg nemlig. Hvorfor er nøsen så dårlig grafik? Ah, I don't know. I de nøsende mega ren grafik. Hvorfor? Okay. Det er jo ikke godt. Hvad er der menneske? Nå. Sikkert er det ikke fordi, hvorfor ser alting så underligt ud? Eller er det bare mig? Ja. Det er bare mig. Ikke noget, bare glem det. Okay, I will forget it. Jeg går ned til den orm. Ja. Hey Joel? Dreng? Ja? Kan han spørge om vi kan skype? Ikke nu. Okay. Eller du må gerne gå ind og skype med ham, hvis du ikke sådan. Nej, jeg kan lige høre på hvad vi siger. Okay. Jeg får ikke lige nu, det nok fordi vi sidder lige og spiller det her. Hey Joel? Ja? Vil du egentlig med? Ikke lige nu. Måske lige om lidt, jeg skal bare lige redigere noget færdigt. Men altså også, når du er færdig med at redigere. Nå ja. Hvad du laver for en? Det er den der Genshin gameplay fra tidligere i dag. Hvor nice. Er det highlight eller hvad er det? Det ved jeg ikke endnu. Jeg har skrevet gameplay sådan i redigeret video om, men jeg tror det bliver en highlight. Det tager lang tid at lave, synes jeg. Highlight, det er hvor man klipper alle de der sjove ting ud. Ja, så får man bare... Hvor man klipper dem ind. Der behøver ikke på den måde være nogen handling-agtige, der kan gøre. Nej, jeg finder bare kampscenerne. De står ved at løbe og gider, vi skulle ikke se. Du skal da også finde de sjove steder. Mm. Hvis der er nogen. Ej, det fik mig bare til at lyde som hvad en... Eli, prøv at trykke F9. Hvad sker der så? Så bliver din brightness bedre. Eller drenge, jeg har virkelig verdens bedste musik. Til min video. Vil I høre den? Nej tak. Det behøver vi ikke. Hvorfor ikke? Hey! Armstealeren, nu kan vi købe skud. DJ, vi sidder og sådan noget. No! Man kan bare se, du falder. Oh my god. Så faldt jeg bare 40 km. Ami nu. Kom, Ami nu. Nu vil jeg tage ud og fisk. Men... Kundra.
Har vi tundra et sted? Ved I? Om vi har tundra? Ja, det der, det er tundra, lige der hvor du står. Ja. Vi har mega meget tundra. Ja, det er også det, jeg synes, jeg kunne huske, at vi havde noget tundra. Og ja, som I kan se, så er vi i allergisk borsen. Ja, hvor fanden er du henne? Hvor fanden? Du er på Grønland. Jeg var i Grønland. Greenland. Greenland. Er det en strange plant? Nå, det er bare blueberries. Findes der også strange plant i normalsnit? Var der sgu da også ikke andet normalt? Der var sgu stadig en. Jule var jo ikke med til at spille hard. Nej. Jule, han var jo ikke rigtig med til at spille hard, sådan rigtig. Jeg synes ikke med til at spille hard, når nej. I menu. Vi kan ikke bruge strange plan til noget, indtil vi får ham der, die traderen. Og sådan så hedder man en. Wow, der er smadret her. Hvornår fanger den pingvinfisk? Var det det her, jeg gerne vil have? Når den er sprukket, så sprikker det i tæk, og der er løb! Hvad du laver lige nu? Det er sådan... ude at farme noget med ordsnæsk lige nu. Nej, jeg hængte på isen. Hængte? Jeg hængte. Det hedder jeg hang. Nå, jeg hang. Jeg er en grammatikmasteren. Hey, drenge. Ja. Hvis man skal lave noget tekst, f.eks. noget, der skal ind over, er det sådan noget, man skal lave i Paint først? Paint? Hvad? Jamen, jeg du skal... Du prøver det frem, Tjøl. Okay. De pludselig kommer du bare. Hey, drenge. Jeg har fanget noget lækkert seaweed. Og så kan vi ryge en weed noget, ja. Jeg fanger kun trash. Hvad er det for en fiskestang, du har nu? Nej. Jeg har bare normalt en. Hvor easy, kom. Vi ses. Hvad er det, mener du ikke? Nej, det var for sjov. Ej. Ej. Jeg har fisket for den fisk i 40 år nu. Jeg har snart spildt en dag på det. Kan mis. Siger du ikke? Ja, seaweed. No boy. Ej, du finder bare gode ting. Jeg fandt endnu en tindkane. Ja. Endelig fangede jeg noget, så fik jeg en old shoe. En igen. Det er sgu en lækre ting, du får. Jeg fik den! Nej, det gør ikke. Se! Altså, snyd. Aha! Okay, jeg har brugt... Okay, 5 bait, og jeg kan ikke få den. Jeg fik det simpelthen bare skrald. Hvilken? Fishing poach. Det skal jeg ikke bruge. Hold. Hey. Det var hvad jeg fik. Det er ikke lækkert. Jeg fik 9 seaweed og 3 sko og 3 tin cans. Fuck you.
hvad du vil. Jeg vil give dig noget. Jeg vil give dig en potion. Nej, du ved ikke. Hvad ved? Nej, gå væk. Du fik den. Fucking fed potion. Yeah. Giv mig mere. Jeg sælger det bare for fucking meget. 20 sølv, nice. Gør mig et andet, du sælger 20 sølv. Du. Hvorfor står vores nøs derude? Hvor vores armstil er noget derude. Hvad var det, jeg skulle? Bør mit ord over. Jeg skal lige få det her mit ordsnask. En. Ja. Giv mig noget. Ja. Hvad er det er det hele tiden nede? Du lavede der. Hey, der er en sommerfugl. Wow. Den er rare. Nom! Ej, jeg var mega desperat over at få den, så jeg gjorde sådan her. Jeg stod her, så gjorde jeg sådan her. Du kan sende den for 5 guld. Det gider jeg ikke. Hvad vil du så med den? Hvad mor? Skulle du sørge for den, så bliver den solgt af mishandlet. Jeg vil sgu ikke mishandle mine dyr. Det er vigtigt, at man sælger den til mig. Ja, god idé. Nå, men gør lige. Ja. Jeg skal alt muligt lige om lidt. Jamen, så bliver jeg nødt til at stoppe i første episode allerede. Jamen. Men inden vi gør det, så skal jeg lige gøre hurtigt noget. Okay. Vi skal lige vente til det bliver nat. Hvorfor? Så skal der ske noget. Eller butterflies. Bitch! Lad være! Hvorfor gjorde du det? Det giver 30 bait power, man. Hvorfor gjorde du det? Jeg fucking grækker dig. Åh, du er en pussy boy. Og hvad? Kom med mig, bro. Skal du flæde, hva'? Med mig. Nej. Hvad så? Vis mig, hvad du har. Skal jeg vise dig, hvad jeg har? Okay, tag det på. Skal jeg synes... Tag det på. Ja, fuck. Den er der. Skal du flæde, hva'? Ja. Hæ? Hvad så? En æble, det. Hey. You piss. Oh, no. Huh? Bare hans, giv mig bare hans slåskamp. Det var en god slåskamp. Ej, du klam. Hvad nu? Så prøvede jeg bare at skyde mig. Nej, jeg har taget af. Ja, nu skal vi slås med ham her. What the f... Løb! Jamen, jeg har jo ikke noget liv! Jeg er æble.
Hvor blev han af? Peter! Fuck, han har lidt liv i normal mode. Okay. Hard mode, der har han bare sådan 8000 liv. Det er barnemad, det her. Ja. Vi er vant til at have sådan noget svært noget. Jeg er klar til at tage alt lootet. Hvorfor kommer ikke noget loot? Fuck. Hvad? Okay, det kommer ikke. Hvad? Hvorfor kommer der ikke? Hvad? Hvad? Nå. No. Så var den episode stop med noget trist. Ja. Se. Okay, nej. Okay, inden du slutter igen. Ja. Så skal vi have the final battle. Okay. Dum. Okay. Hey, oh, fy. Hvad siger du, fy? Jeg har ikke flere bullets. Au. Fy.